Først bliver murbrokkerne knust, og så bliver de renset. Manden med ansvaret er 24-årig Kasper Løje. Det her, det er jo så mit daglige kontor, hvis man kan sige det sådan. Det er her, hvor jeg tilbringer i hvert fald de meste 10-12 timer om dagen, hvis ikke lidt mere nogle gange. Han har haft Løjes entreprenørfirma i 6 år, og allerede nu har han 7 ansatte. Det har været en sjov rejse, og der har været op- og nedtur. Jeg har prøvet lidt af det hele. Prøvet at miste penge i branchen, og så prøvet at komme op ovenpå igen. Jeg vil sige, nu der kører det rigtig godt, og vi har en stabil fremgang. Det hele startede dog med en stak brænde for 11 år siden i Stensved på Sydsjælland. Mig og min far, vi gik i skoven, og det har vi gjort fra der var helt lille af jer. Og så tænkte jeg egentlig bare, at det kunne egentlig være meget sjovt at prøve at sælge det. Jeg har altid tænkt, det kunne være meget sjovt at starte noget op selv. Så vi begyndte at bygge en brændeflækker dengang, da jeg var 13-14 år. Og så min far, han åbnede et CVR-nummer for min skyld. Siden udviklede firmaet sig, han læste til murer. Men der var én ting, der kaldte på ham. Jeg har en sindssygt stor passion for maskiner, altså det betyder alt for mig. Så hvis ikke der var en hverdag med det, så ville der sgu nok ikke være nogen hverdag. Som 2-årig blev han for første gang fotograferet med en gravko, og sidenhen har de store maskiner haft en særlig plads i hans liv. Jeg tror bare, det er den størrelse, de har, så er det bare, der er motor. Ja, det er, at man kan få lov til bare at sidde og have sin frihed der. Altså, det er så skønt. Der er ikke, når man sidder deroppe, så er det ligesom, om man bare er en fri mand. Og en fri mand, det er Kasper Løje, hvis man skal dømme efter maskinernes størrelse. Faktisk har han en af de allerstørste knusere i Danmark. Det var lige som man hoppede ud af maskinen, når man skulle ud og kigge. Så det er en helt speciel følelse. Så man har drømt om den her. Altså, vi fik den anden knuser, vi har. Den fik vi for et år siden, og den vejer jo små 35-40 tons mindre. Så det her, det er jo en helt anden kaliber, vi kører i. Maskinen kan knuse op til 400 tons brokker i timen. De går alle til Dansk Miljøforbedring, der har hyret Kasper Løje og hans folk til opgaven. Det er hans ihærdighed. Altså man kan jo se, at han har hjertet med på arbejde, og se, at han er meget mere ihærdig. Altså han går igennem til fyraften, før maskinerne er færdige og kører det, de skal køre. Så han brænder for sit arbejde. Og det er jo den der ildsjæl, jeg godt sætter stor pris på, når man har en driftsvirksomhed. Det er jo det, der gør, at vi kan lige være den lille tød bedre måske end vores konkurrenter kan nogle gange. Kasper Løje er i hvert fald blevet god til at knuse brokker. Men det slutter altså ikke her. Vi skal videre. Det bliver bare kedeligt at stå stille. Vi skal bygge videre på det.